Jeg hedder Christoffer, og jeg er 21 år gammel og har haft 2 sabbatår efter jeg har gymnasial uddannelse og har været i militæret og arbejdet på et reklamebureau. Jeg kunne tænke mig at udfolde det kreative, jeg havde. Så det var derfor, jeg valgte det. Jeg hedder Camilla, og jeg er 31 år gammel. Jeg har en fortid som lægesekretær, og så en masse kreativ på hobbyplan. Og jeg ville også rigtig gerne have en uddannelse, hvor jeg kunne få lov til at få fokus på det kreative, men som ikke nødvendigvis tog 5 år. Jeg valgte det, fordi at det kombinerede det der erhvervslivet med det kreative, og så helt klart også, at det var 2 år lang. Jeg tror, jeg lavede den også en kombination med, at det er noget, der sparker til, hvis man drømmer om at starte sit eget. Altså, du lærer nogle ting som iværksætter, som du ikke gør på andre uddannelser. Og plus, at du bliver kastet lidt rundt over det hele, i stedet for at have nogle spidskompetencer i et fag. Og det synes jeg var ret interessant. Jeg kan godt lide det. Der er meget at gå til, fordi det er et projekt, og så er der en tidsperiode, og så er det fredag aflevering, mandag nyt projekt. Så det er meget, men det vil så også sige, at du bygger hurtigt mange erfaringer på, og en portefølje, fordi du simpelthen laver noget hele tiden. Ja, man spytter simpelthen projekter ud, og det er et nyt projekt, altså med en helt ny tilgang. Det er ikke de samme arbejdsopgaver, det er ikke de samme kvalifikationer. Altså et nyt projekt, det er helt ny tilgang og nye fag. Så den der kombination med undervisning og eksekvere det med det samme i et eller andet form for projekt, synes jeg er godt. Rodet, men godt. Netop fordi at den er bred, eller hvad man siger, der er ikke nogen direkte spidskompetencer, så skal man lige finde sin plads. Og det vil jeg sige, det vokser på en efter hvert projekt. Så men det er fedt, at man har nogle lærere, som selv laver noget ved siden af. Fordi det synes jeg er relevant for uddannelsen. Jeg synes helt klart også, det startede med, at man havde et udgangspunkt, man startede her, som slet ikke hænger sammen med det, jeg troede, det skulle være. Men på en fed måde. Det var mega kaos, men det har bare åbnet endnu flere døre for mig. Jeg ser faktisk flere muligheder, end inden jeg startede på uddannelsen. Du har selv ansvar for, hvad du ender med. Du har selv ansvar for, hvad dit ambitionsniveau vil være, hvad din proces skal være, og faktisk mange af vores projekter kan blive reelle projekter, og ikke sådan noget på skoleplan, men du kan faktisk gå ud og sælge dem. Du kan faktisk gå ud og starte din forretning nu, hvis du vil, hvis du har lysten og energien til det. Så jeg synes, det er ret fri rammer. Du får en rigtig god grundviden om forskellige ting, og har en masse værktøjer med til idégenerering, brainstorm og sætter ting op osv. Det er den der kombination af det mega kreative, men også forretningsdelen, og der er også promotion, der er også kommunikation, der er trend og kultur, altså der er en masse ting, og jeg føler virkelig, at man er sådan pakket godt. Føler I, det er en relevant uddannelse i forhold til erhvervslivet? Helt vildt. Og det kan man også se jo for dem, vi har ude. Altså der kommer konsulentfirmaer til os, og der med vores projekt Arbejdsglæde, hvor vi skal faktisk lave en service til en rigtig virksomhed, hvor vi skal reproducere og redesigne deres spil der, ikke? Fortæl lidt om åben hus arrangementet. Ja, det vil vi gerne. Ja, altså det der er det fede ved undervisning her, det er netop det der med, at alle de projekter vi får, det er hands-on. Det er ikke teori, det er praksis. Og sådan noget som åben hus her fik vi muligheden for, at lærerne havde spurgt om vi sådan lidt undercover ville have frie hænder til at lave det her. Og så bliver det en del undervisning, hvor vi fagligt bliver klædt på med de sociale medier og ser eksempler på andre happenings og events og temaer osv. Så på den måde inkorporerer man undervisning til noget meget sådan hands-on. Ja, og det er nemlig det der med teori og praksis, hvor det er rigtig fedt, hvor du får lov til, i stedet for bare at læse, men udføre noget. Og tage nogle slødeture og snakke med folk, og altså, det er udfordrende med man vokser med det, kan man mærke, ikke? Også for de sideløbende projekter, vi har lavet. Så det her med, at vi selv må vise, hvad det e-design er, og hvad vi sidder og laver her, det er super sjovt. Plus at det er første gang for mig at lave et arrangement. Alt med sponsorer og inddeling af grupper og alt det der. Det der med tiltroen til, at vi kan det. Altså lærerne er sådan lidt, det stoler vi på, fordi lærerne er ikke ind over os. De vejleder, men det er os, der tager den. Ja. Og jeg synes også, det der udfordringen i at ligesom være i en gruppe og så stole på,
Nå, men det er ikke mit ansvarsområde, og det er bare nødt til at stå på, at det kan de, det klarer det, det føles dør, og det gør de. Men jeg synes også, at processen, man kan mærke nu, at det med processen bliver man stærkere og stærkere i, at man ligesom tager svedeturene som en del af processen, i stedet for at gå ned på det, og ligesom sige, jeg overgår ikke mere modgang, og ligesom tænker, det er en del af det, og det er det, der gør, at vi kommer frem til. Ja. Men det hjælper den seriøse tone også, der er på, fordi at et kreativt fag er jo lidt spraglet, kan man nogle gange argumentere for, men det er en meget seriøs tilgang til det, både for lærerne og for os elever. Så det synes jeg alt sammen hjælper på, at vi laver noget sjovt og godt. Ja, vi bliver taget seriøst. Meget.